Okay. Så skal jeg... Hvad har vi modvind? Så vi gør sådan der. Nej, fordi den kommer derfra. Woi! Ho! Hey! Ja! Min For satan. Jeg ligger i roffen. Det plejer at være dig, der skal ligge der. Men jeg kan da godt hjælpe dig. Nej! Jeg skal ikke. Du skal ikke filme mig, hvis du skal ligge noget sted her. Nej. Men det er et princip, jeg har. Det er den der. Ja. Den der. Ja, men du skal stadig køre. Stine, du har store pølsefingre, når man ser det her på. Jeg har store pølsefingre. Værsgo! Er du tættere på nu? Ja. Nå, for helvede. Jeg vil helt også køre op. Jeg ved ikke, hvor mange slag snart. Jeg tror faktisk, at jeg ikke må skyde med efter. Hvorfor går den helt amok, den her nu? Sådan. Nej, fordi der kommer vind derfra. Der ligger jeg. Der er altså den her bane her, jeg tager. Mand. Til min tid, jeg ligger der. Jeg kan stadig godt finde hul, jeg kan bare ikke ramme. Igen. Der var sådan en mikroslag. Det er dig igen. For helvede. Her, hold lige det. Ej! Så er min tur igen. Nå, det tror jeg faktisk ikke. Nå, for du ligger der. Så hvad så? Nej, det er dårligt til det her, mand. Så er din tur. Skal jeg holde? Nå. Ja, du skulle lige blære, hva'? Du skulle lige blære. Plus 9, hvor meget blære er der i det? Ikke et skid. Du er højere op end mig. Jeg er spændt på, om jeg taber på den bane her. Det ved jeg faktisk ikke, om jeg gør. Der er blevet. Jeg tror faktisk, jeg taber rimelig stort på den bane her. Jeg når at vinde med 2.